Whenever you tell me. When you want. Yes, ready. I need to put the 10 seconds. Stærk Jens, der er 9-7. Fik gerne fundet af mig selv de sidste 15 første. Det var helt latterligt. Det var sindssygt sjovt. Fik jeg mig selv. Jeg kørte 5-5-5, men jeg tog bare lige den mindste pause. Jeg fik det ud af, at jeg har lavet den første 5. 59, og så tænkte jeg, okay, jeg kommer under 9. Det gør jeg bare overhovedet ikke. Så er det sådan en planvej. Jeg kørte 6-5-4 ved kampen. Så var planen, at jeg skulle køre 6. Så laver jeg 3. Så laver jeg 2. Så var det 1. Jeg bare vagt op. Nej, det var første og første. Jeg følte ikke meget. Jeg prøvede at lave 2, så var det. Det er ret fed efter det. Come on, G! Let's go! Nå, jeg synes, det er lettere. Der er oppe i hovedet på lidt. Ja. Jeg er så meget lyst til det. Nice, G! Bliver du ikke? Come on! Hvor er du ikke herovre? Din første varm også op. Ja. Så kører de bare nu. Ja, jeg ved ikke, om man kan kalde det. Nu kører de bare, når det ser sådan ud. Nu er der måske sådan lidt mere sådan håb. Fedt. Jeg fik sgu også lige, tror jeg, eller det ved jeg også lige lavet ny PR på UB Bullerpummer. Der kørte jeg alle 21 streg, og alle var godkendt. Nå, du bliver det rigtig godt til Frederikshavn her lige om lidt. Ja, med mindre der er testebar, så bliver det hakker. Jeg lavede så også 18 testebar, uden at der var noget. Altså ikke streg, men... Stærkt. Ja. Nice, G. Holder du øje med den timer hele tiden? Nej, jeg skal bare se. Er det vi endnu for at gå videre? Jeg kommer bare gerne med. Nice, jeg har også filmet en gang den her gang. Og hvis du skal høre det, jeg filmede med den sidste gang. Det er nice nok at kigge tilbage til en gang imellem. Ja. Jeg sagde bare til Valle, fordi jeg havde 2,5 minutter til at prøve på den her varm. Så jeg også Valle, tag lige så. Hvorfor kalder det Valle? Det er Laura. Det er Laura, vi snakker om. Så kalder vi det Valle. Come on, G. Vi skal tage din musik på. Det
så er det bare sådan situationer her, der gør, at man kan. Jeg tror også bare sådan, ja, det ved jeg ikke. Jeg kan faktisk også godt lide, at der er nogle kigger på mig. Derfor har jeg taget en bane ind midt. Og bare lige midt i det hele. Come on! Ja, One more! men det er da jeg hoppede ned og så, at der var så mange, der stod og kiggede på mig, så var jeg lidt lidt glad, for jeg kan ikke så godt lide det. Det gør mig lidt nervøs. Hvad kørte det lige på? Sådan noget 6 minutter eller noget? Det er lige nok som 6,5. Det er sindssygt. Jeg var sådan, jeg kunne nogenlunde følge med, jeg kunne fylde op, og så kom vi til dobbeltlunder, det var sådan nogenlunde, og så Froster, så jeg er sindssygt dårlig til. Så bare den første væk, den følte jeg mig selv. Jeg kan slet ikke mærke, at jeg føler op. Den var så kort. Jeg føler op, men det er fordi, jeg føler op så kort. Jeg føler ikke så brugt. Ja. Come on, G. Last push! 50 thrusters to the back! Come on, G. Time is running! That's good. Come on! Come on, G, come on! It's the last 10 reps. Nice. Come on! Eight more. 7. Come on!
ikke i morgen? Det er ikke rigtigt. Nu var det sådan, at Du ser ikke godt. Det er ikke helt godt. Er det hvad? Ja, stadig på mig. Jeg smutter bagefter. Så skal vi farvel. Er du her i morgen? jeg ved det ikke. Hvad tidspunkt er du i morgen? Jeg havde tænkt mig at sove til at vågne. Det er klokken 7. Nej, jeg er med på at få en træning. Jeg er sådan med. Jeg har også sådan lidt, jeg gider ikke, jeg har Hvem der siger en tiebreak til dig? Skal jeg stoppe? Men jeg er fyldt rundt. Men det er jo ret vigtigt, når han er fyldt. Så laver de. Det er ikke ret vigtigt, at tiebreak tider. Nej, det er ikke vigtigt. Ikke når han bliver færdig. Ikke når jeg bliver færdig. Nej, så er det lige meget, hvad? Ja, fint nok. Er det ikke det? Nej, det er det vel ikke. Nej, hvis andre har 9.32. Så er det godt, at han er tydeligt. Den er jo filmet det. Ja. Kan vi ikke bare lave noget hernede, Anne? Ja? Kan vi ikke bare lave noget hernede? Ja? Kan vi ikke sætte på noget? Det er jo okay, hvad? Ja, godt. Hvornår træner I i morgen? Hvornår træner I? Vi kan jo bare aftale noget. Jeg ved ikke hvad, og Markus. Nå, er det rigtigt? Jeg har ikke sagt til Markus, at du kan. Ja, skal vi ikke alle sammen bare træne sammen? Det kan hyggeligt. Hvad klokken? Hvornår starter banken? Klokken 4. Halv 11, 10, halv 11. Er det for sent? 10. 9. Klokken 9. 9. Halv 10. 30. Halv 10. Jeg er med. Halv 10 i morgen. Halv 10. Træning. Sammen med Markus og dig. Og mig. Og Jesper. Ja, og Marie. I er i hvert fald inviteret til vores træning, hvis I gerne vil. Sygt. Det vil jeg gerne sige ja til. Så kan du også lige nå hjem inden bakken. Jeg har vasketid klokken 19. Nej, det er ikke noget. Klokken hvad? Det er ikke noget. Jeg har vasketid klokken 11, men det er ikke noget. Nå. Hvad er klokken? 47. Slå G. Han er helt færdig derovre. Han lavede fuldstændig det samme som mig. Han havde sygt god tid til de første 5 tunge første. Og så døde Sygt, han failer sin 8. første der. Jeg ved ikke... han brugte jo sådan 1,5-2 minutter på de sidste 10. Ja, det synes jeg virkelig lang tid. Jeg har sygt meget lyst til Marabu-chokolade. Det er aldrig noget, jeg nogensinde kunne få at crave. Chokolade generelt. Nej. Men til gengæld har jeg 2,5 kilo Matador-mix, jeg stod hjemme i skabet. Fuck dig, jeg gik seriøst hjem på arbejde, så jeg var sådan, hvor er mine snacks, hvor er mine snacks? føler- Så var der ikke. Når så du med, så skal man også sammen med noget andet. Det kan man ikke spise alene. Jeg spiser kun vingummierne. Og så smider jeg alt andet ud. Jeg føler, hvis det var Laura og... Jeg føler... Nej, jo, det er gode. der. Jo, men det skal man blande. Æggene. Det skal man blande. Det skal Ja. man, Nej, dem gemmer du her til mig. det skal man blande med Kan du vingummi. lide dem? Æggene og laverne. Nej. Ikke med lav. Labrav. Jeg kan godt købe en hel pose med labrav. Nej. Dem er der jo ingen, der køber. Ligesom Pinocchio-kuglerne ude. Nej, det gør jeg ikke. Ja, det er ikke gode. Nå, Ja. så man skal... Du har været hurtig med de der første sidste så. Først jeg lavede jo 9, så smed han til Sane. Du er ved at slå Karl, så tog jeg den op igen og lavede 6. Ja, fordi når jeg hørte, at Laura lavede 1 og breaket på ret meget, så er jeg sådan... Men det var også bare fordi, jeg kørte Malene og Dalen var foran. Og så var det Kasper, der ligesom var bare out of beat. Han var væk. Allerede i pull-up, så jeg kiggede jo på ham. Jeg kunne bare se, det tempo der, det kommer jeg overhovedet ikke til at følge. Han lavede 1,5, mens jeg lavede 1. Og skal vi lige hjem og gå op? Eller hvad? Er det ikke god skib? Nej, det er selvfølgelig rundt så. Nu kommer der Kasper med en. Jeg ved ikke, hvem det er. Jo, den ligger på tavlen. Nej, det gør den ikke mere. Jeg har nok lagt noget på. Jeg har været fast i syg. Det var dejligt. Synes du, det er rigtigt? We did like I'm not feeling like
I don't know, I was a lot tired. I don't know. You did less exact thing like me. Did your heavy 5 thrusters and then you died like me. The first 5, the round of 15. Like 60. You came to the 61 kilo. Yeah, okay, the round of 15 thrusters. 5 was easy for you And then done. exactly like me. Oh, thank you, buddy. Yeah, but I think I messed it up in the round. The 51, the 52 one. I was starting to feel very tired. I think and then I'm 14, and then 4 more. But that is the sign that I was available. Kan jeg tage den for jer, damer? Hvad siger du? Kan jeg tage den for jer? Ja, det må du da gerne. Vi kunne godt have løftet for eksempel. Men du kunne godt lide at stække lidt. Ja, jamen det er ligesom at lege med Lego. More or less the same, 7, 14. But in that one, I remember in the